Hej, jeg hedder Miran, og i den her uge, der skal jeg vise jer måske alle videoer, næsten masser af videoer. Men det er ikke det, jeg skulle vise. Men i dag skal jeg udfordre min lille søster. Hun er lige der, men hun ved ikke, at jeg skal udfordre mig. Jeg skal spørge hende, men vi skal udfordre sig hinanden. Og så jeg håber, vi drikker det rigtig godt. Så jeg tror nok, vi putter lidt i. Dejligt. Prøv de dufter, man. Selvfølgelig, man. Det er rigtig godt. Nej! Så meget, man. What? Hende hun hører musik, min lille søster. Undskyld, jeg skal snart til... Så! Hvor er det? Se. Bang. Hej, der er det min lille søster. Vil du gerne drikke? Så må du få det her lille, og skal jeg få det store. Så skal jeg udfordre dig. Så kommer det på YouTube. Tag den. Er du klar? Ja. 2, 1. Sammen nummer 1. Må jeg lige sætte i munden, der er sket noget? Nej. Hvad? Du spiller på iPad. Færdig. Jeg vandt. Tak for dag. Sig pænt farvel. Pænt farvel.